De fleste af jer kender jo mig fra hjerterehabiliteringsområdet. Det er det, jeg har beskæftiget mig med i rigtig, rigtig mange år. I dag vil jeg ikke tale om hjerterehabilitering. Jeg vil ikke have nogen tal med, fordi jeg er blevet bedt om at sige noget om hjerterehabilitering og palliation, om det giver mening at tænke det sammen. Det er jo mere et filosofisk, begrebsligt oplæg, jeg holder i dag. Jeg vil lige dvæle lidt ved det her billede, fordi det har fulgt mig siden 2003, hvor jeg fik taget det på Bispebjerg Hospital. Og det betyder rigtig meget for mig, det her billede, på forskellige måder. Dels betyder det noget for mig, fordi som I ser her, der er det patienten, der har stetoskopet i ørerne, og det er patienten, der lytter til sig selv. Hvordan oplever patienten at leve med hjertesygdommen, når nu vi er så gode til at behandle? Dengang billedet blev taget, og dem jeg arbejdede sammen med, det var i høj grad nogen, der kom fra forebyggelsesområdet. De sagde, at det afspejler ikke rehabilitering. Rehabilitering, det er jo kost og motion, det skal være grønt, og det skal være lyst. Men jeg holdt fast i, nej, det skal ikke være grønt og lyst, fordi rehabilitering handler jo om patienten. Det handler om, hvordan patienten har det. Og jeg synes, som årene er gået, og de aktiviteter, der har været, der giver det mere og mere mening for mig, at det er det her billede, der afspejler rehabilitering og også palliation, som jeg kommer til at tale om. Det betyder også noget for mig, fordi at den her patient, der er på billedet, det var faktisk min fars ven. Og egentlig havde jeg tænkt, at min far han skulle være model. Det synes min far ikke. Han synes, hans ven Kurt så bedre ud, så han synes, det var ham, vi skulle fotografere. Det, der var særligt ved Kurt, det var, at han havde faktisk kræft. Og da han kom med over på Bispebjerg, han kom faktisk fra Vestjylland, og da han kom med over på Bispebjerg Hospital og så det flotte hjerterehabiliteringstilbud, der var der, så sagde han som kræftpatient, hvorfor er der ikke så noget til mig? Og det lovede jeg ham tilbage i 2003. Det skal jeg love dig for, at jeg skal arbejde på. Og derfor giver det god mening for mig at være leder af Videnscenter for Rehabilitering og Palliation. Fordi det er et center, der arbejder med rehabilitering og palliation til patienter med alvorlig livstruende sygdom. Og det har man jo, når man har cancer. Det har man i høj grad også, når man har hjertesygdom. Udover det, så er det at være leder af det videnscenter har gjort, at jeg har stiftet bekendtskab med palliation. Og der er en ny verden, der har åbnet sig for mig. Og der vil jeg sige tak til dig, Vibeke Brogaard Hansen, som I jo skal ind og høre, nogle af jer, der skal høre noget om palliation. Det at dele den palliative verden og den palliative begrebsforståelse har åbnet mine øjne for noget. Så tak for det, Vibeke. Men jeg skal ikke tale om palliation decideret. Det kommer der jo en anden sektion. Jeg har valgt at disponere det sådan, at jeg siger, gennemgår sammen med jer begreberne hver for sig. Hvad er egentlig rehabilitering? Hvad er palliation? Så vil jeg sige noget om begreberne sammen. Og det vil jeg sige, hvornår og hvordan. Og det vil jeg basere på et arbejde, som der er to af mine medkollegaer på Videnscenter, som har arbejdet med. Og til sidst så tænker jeg, at der skulle være lidt tid til dialog omkring muligheder og udfordringer i at begynde at tale om palliation hos patienter, som jo lever. Begreberne hver for sig. Når vi møder patienten i sygehusvæsenet, så er det jo i høj grad diagnose og behandling, der er i fokus. Og nogle gange møder vi patienten tidligt, i den tidlige fase, men det er jo ganske, ganske kort tid, at patienten egentlig stifter bekendtskab med sygehuset i dag. De invasive kardiologer er blevet rigtig hurtige og rigtig dygtige, og vi kan jo udskrive vores blodpropspatienter. Er det ikke rigtig andet, at nu begynder det at være efter 3 dage hos nogle af de ukomplicerede? Så patienterne er hurtigt ind og ud, og når patienterne oplever, at de er alvorligt syge, det er faktisk noget af det, vi mangler at undersøge. Jamen, er det blevet mindre belastende rent mentalt for en patient at blive ramt af blodprop i hjertet? Det har vi ikke undersøgt til bunds. Men når vi taler om rehabilitering, så er det jo det, der opstår bagefter, og det har Anne også fint fortalt. Jamen, vi har brug for at sørge for, at patienten kan vende tilbage til livet. Udover det, så har vi jo nogle begreber i spil i øjeblikket. Vi taler om præhabilitering. Det vil I se i de nye forløbsprogram, der kommer fra Sundhedsstyrelsen. Hvornår taler vi om præhabilitering? Er det egentlig noget, man har introduceret som et begreb forud for en behandling? Eksempelvis ved vi, at det er godt at klæde vores patienter på, der skal igennem en operation. De skal være i bedst mulig stand.
Vi ved, det er godt at holde op med at ryge, så skal de have været røgfri i en periode, for at det gør en forskel. Men der begynder det her præhabiliteringsbegreb at snige sig ind. Jeg er lidt usikker på, om det giver mening på hjerteområdet, men det er godt, at vi kender det, og vi også ved, at der er noget, når vi har nogle patienter, der skal opereres, jamen så er der faktisk en fase før, hvor vi godt kan understøtte de patienter, der skal ind i et elektivt forløb. Men ellers så placerer rehabilitering sig jo fra diagnosetidspunktet, og egentlig har vi sagt på hjerteområdet, resten af livet. Og grunden til, at vi siger resten af livet, er jo, som Anne også sagde, fordi at vores patienter, de skal hele livet være bedst muligt behandlet i forhold til deres forebyggelse. Blodtrykket skal ned, kolesteroltallet skal være på plads, vi skal passe på deres sukkersyge osv. Vi har haft en tendens til at tænke palliation som noget, der er sidst i livet. Men med Sundhedsstyrelsens anbefalinger på palliation tilbage i 2011, begynder man at tale palliation også i en tidlig fase. Og det betyder jo, at vi også for vores hjertepatienter skal begynde at overveje, jamen, hvornår er palliation på spil? Hvornår er det noget, vi skal introducere for vores patienter? Og hvornår er det noget, vi som sundhedsprofessionelle, også i rehabiliteringen, skal tænke ind? Og der nævnte Anne jo patienterne, som er i risiko for at få hjertesvigt, hvis de har et område af hjertet, hvor der er blevet arvævsdannelse, og deres hjertepumpefunktion er nedsat, så ved vi, at de har en øget risiko for at dø. Og der taler vi om, at vi har en situation, hvor man kan begynde at overveje palliation. Formålet med hjerterehabilitering, det siger vi, det er at optimere patientens funktionsniveau fysisk, psykisk og socialt. Det kommer egentlig fra WHO's definition af rehabilitering, som har et afsæt i funktion, og vi skal forebygge funktionstab. Men når vi taler om hjertesygdom, så er vi meget opmærksom på, og specielt når det er iskæmisk hjertesygdom, at vi også med rehabilitering skal forebygge forværring af sygdommen. Men det har hele tiden været sigtet, at når vi rehabiliterer patienterne, så er det for at forbedre patienternes helbredsrelaterede livskvalitet. Jeg har valgt at tage den her med, fordi når vi taler om rehabilitering, så handler det om funktionsniveau. Det handler om, hvordan patienten kan leve sit liv. Når vi møder patienten specielt på sygehuset, så er vi optaget af at stille diagnosen, iværksætte behandling hurtigst muligt. Men når patienten skal leve sit liv, så handler det jo om at have højst mulig funktion. ICF-modellen ved jeg er introduceret rigtig, rigtig godt i kommunerne. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kommer fra kommunerne. Der er rigtig mange fra kommunerne. Så jeg ved, at det ved I meget mere om, end jeg gør som kardiolog, og vi gør inde på sygehuset. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt, at os, der arbejder med rehabilitering, også i et sygehusperspektiv, forstår, hvad det er, kommunerne og patienterne har brug for, eller hvad det er, kommunerne gør, hvad det er for et felt, de praktiserer indenfor, at det her med funktionstab faktisk er et væsentligt mål for rehabiliteringen. Jeg har taget den næste med, fordi man kan sige, tager lige den næste med ind her. Når vi arbejder med den kardiologiske patient, specielt i sygehusperspektiv, hvor gode er vi til at adressere patientens funktionsniveau? Det har vi faktisk ikke været ret gode til, så det er noget af det, vi kan arbejde med. Men der er ingen tvivl om, at vi er godt klar over, når vi møder patienten, jamen har vi en patient med et højt funktionsniveau fysisk, jamen så er der ikke brug for fysisk genoptræning i en traditionel forstand. Der tilbyder vi jo fysisk genoptræning og fysisk træning for at forebygge forværring af deres iskæmiske hjertesygdom. Så det er vigtigt, at vi forstår, jamen hvornår tilbyder vi indsatserne, og hvad er det egentlig, vi målretter. Har vi en patient med nedsat funktionsniveau? Det kunne være en patient, der har gennemgået en hjerteklapoperation, en patient, der har gennemgået en bypassoperation, hvor der har været nogle komplikationer, og de har fået et funktionstab på baggrund af en længerevarende indlæggelse. Jamen der genoptræner vi dem og har brug for at få deres funktion tilbage. Men når vi taler om funktion, så bemærkede I, eller har jeg også noteret her øverst, at det jo ikke bare er fysisk funktion. Det er jo også den psykiske og den sociale funktion for patienten. Patientens mulighed for at vende tilbage til et normalt liv. Og det er jo derfor, vi er så optaget af i dag, hvordan vi kan behovsvurdere, hvordan kan vi afdække patientens problemstilling. Og det kan vi jo blandt andet med det, der hedder patientrapporterede oplysninger. Og det vil vi komme til på hjerterehabiliteringsområdet og også inden for palliation og stifte meget mere bekendtskab med de kommende år.
Når vi taler om palliation, så er det her WHO's definition, der er oversat til dansk, og den palliative indsats har til formål at fremme livskvaliteten hos patienterne og familierne. Og her har vi jo et overlap, for rehabilitering, det er jo også et formål at forbedre livskvaliteten. Det, der er med i definitionen for den palliative indsats, det er, at palliationen skal iværksættes, når der opstår problemer. Og det betyder jo, at vi som klinikere skal være meget opmærksom på, jamen, hvad er det for nogle problemstillinger, patienten slår sig med? Hvad er det for nogle ting, der er på spil for patienten? Og det, man så gør, det er, at man forebygger og lindrer lidelse. Her kan I se, at der kommer et nyt begreb ind, lidelse. Det er ikke længere diagnose og sygdom og funktionstab. Det er lidelse. Og lidelse er et bredere begreb. Det er jo, hvad betyder det at blive ramt af sygdom for patienten? Hvad er det, patienten oplever? Og det, der så er vigtigt i forhold til palliationen, det er, at vi har fokus på at lindre symptomerne. Her er det smerter og andre problemer, men også de fysisk, psykisk, psykosociale og åndelige problemstillinger, som kan ramme en, når man får sygdom. Man kan være bekymret for, skal jeg dø? Jeg har taget den her blomst med, fordi jeg synes, den så fint demonstrerer, at med den palliative tilgang, der bliver patienten og den pårørende i fokus. Det vil jeg sige alle jer, og jeg ved, der er rigtig mange af jer, der arbejder med rehabilitering, det vil vi jo sige til enhver tid, det har jo altid været grundstenen for rehabilitering. Men for nylig havde vi en undersøgelse, hvor vi havde brugerinvolvering. Og der var der en patient, der sagde, det var en kvinde, der havde haft blodprop for 10 år siden, og havde fået en igen. Og det ramte virkelig mig, som arbejder med kvalitetssikring af rehabilitering. Hun sagde, for 10 år siden, da jeg fik blodprop i hjertet, der var der en sygeplejerske, der lyttede til mig og forstod, hvad mit problem var. I dag var sygeplejersken optaget af tallene. Det ramte mig, for jeg tænkte, vi skal tænke os om, vi skal kvalitetssikre, men vi må ikke glemme patienten og de pårørende. Giver det mening at tænke de her to begreber sammen? Jeg vil sige, for mig giver det mening. Fordi jeg synes, at palliationen byder ind med det at se det hele menneske. Se mennesket sammen med dem, de lever sammen med. Det er forstå lidelsen ved sygdom. Men der er heldigvis nogen, der har kigget på det, så det er ikke bare, hvad jeg synes. Der er nogen, der har kigget på, jamen, hvordan giver det egentlig mening, når man ser dem sammen. Hvornår bliver det introduceret i Danmark? Det gør det faktisk i 2012, og det er på cancerområdet, man introducerer rehabilitering og palliation sammen første gang. Og man kan sige, jamen, er det bare et fænomen, der hører til cancer, er det et dansk fænomen, fordi Kræftens Bekæmpelse har fundet på noget svaret, eller hvordan? Vores danske politikere beslutter faktisk også i 2012 i forbindelse med Kræftplan 3, at der skal etableres et videnscenter, hvor de her to områder skal tænke sammen. Det er jo specielt på spil på cancerområdet, fordi cancerområdet er jo rigtig langt med palliationen. Det er langt flest cancerpatienter, der får palliativ indsats i øjeblikket. Så dengang vores politikere tænkte, at det her, det skal vi gøre i Danmark, der blev det ikke modtaget med kyshånd. Fordi de palliative professionelle, de siger, at palliation handler om døden. Og på den anden side, så har vi dem, der arbejder med rehabilitering, og de siger, at rehabilitering handler om livet. Så det var de sundhedsprofessionelle, der ikke synes, det gav mening. Men for patienten er det jo ikke ordene rehabilitering og palliation. Der er det jo, hvad betyder det for mig at være ramt af sygdom? Det er ikke kun et dansk fænomen og nogle danske politikere, der har fået en god idé. Det er faktisk også noget, man arbejder med internationalt. Jamen, hvordan overlapper de her begreber? Og som led i, at Videnscenter for Rehabilitering og Palliation blev etableret, så begyndte man fagligt, og det var Jette Thuesen og professor Helle Tim, der begyndte at kigge på, jamen, hvordan hænger de her begreber sammen? Og det er der lavet en rapport om,
Og det er den, jeg ligesom vil tage med igennem i forhold til, hvad er fordele og ulemper, hvordan er de her begreber, hvordan hænger de sammen. I forhold til rehabilitering og palliation, så har man kigget på, jamen, hvor kommer begreberne fra, hvilken struktur er det, hvordan er processerne tænkt i forhold til rehabilitering og palliation. Og jeg vil ikke gennemgå dem alle sammen, men jeg vil lige markere nogle enkelte områder. Man kan sige, at når man har et rehabiliterende tilgang, så er man optaget af at genvinde funktion og opnå mulighed for patienten tilbage. Når man har en mere lindrende tilgang, jamen så er man mere optaget af at skærme patienten og lindre og være til stede for patienten. Perspektivet, det er noget, vi gør og noget, vi kan blive til med den sygdom, vi har. Når man har en palliativ tilgang, så er det det at være og kunne være her og nu. Og kunne have livskvalitet i den tid, vi er her. Og det, der er en, det er faktisk en DNA-forsker, der har sagt, jamen er det ikke sådan, at væren er forudsætningen for bliven og gøren? Og det er faktisk noget af det, jeg har oplevet, når jeg sidder med patienterne ude på Holbæk Sygehus, og blevet meget mere optaget af, jamen hvad er der på spil for den enkelte patient, når vi møder dem i et efterbehandlingsambulatorie? Hvorfor er det, at det ikke holder op med at ryge? Hvorfor er det, at det er svært at efterleve det, vi gerne vil have dem til, når blodtrykket skal ned, og rygningen skal væk, osv.? Jamen, de har ikke vendet sig til at være der med sygdommen. Der er så mange ting på spil for patienten. Og jeg synes, hvis vi lytter mere til patienten, og ligesom kan give patienten rummen til at være der, og blive en del, og leve, og forene sig med det at være syg, så er jeg overbevist om, at vi dermed også kan understøtte rehabiliteringen bedre. Men det er jo noget, vi skal finde ud af sammen. Hvorfor, hvornår og hvordan? Hvordan har man egentlig argumenteret for det i litteraturen? Jamen, man har nogle faglige begrundelser, og det tror jeg, det er noget af det, jeg har været omkring. Der er også nogle patientrelaterede og brugerrelaterede argumenter. Så kan man sige, at for nogle sygdomsforløb, der er sygdommen uforudsigelig. Og det tror jeg, at jer, der er på sygehuset, godt ved, at vi kan få en hjertesvigtspatient ind og tænke, nu er det ved at være på det sidste. Og så pludselig, så har vi en helt anden situation, hvor patienten kommer, så vi iværksætter god behandling. Patienten får måske en bio-ICD, eller der bliver lavet et andet indgreb, og det går meget bedre. Jamen, forfra vi egentlig havde tænkt, nu er det den sidste tid, så skal vi tænke, nu skal vi have et perspektiv for det videre liv. Så er der nogle organisatoriske udfordringer. Fordi man kan sige, hvis vi har en hjertesvigtspatient, som har en fremskreden sygdom, og vi ser patienten i et hjertesvigtsklinik, hvor vi egentlig har brug for at få palliationen ind over, jamen hvordan får vi det til at ske? Og det at tænke dem sammen har også været argumenteret med at have en øget effektivisering. Hvis man ser på patientens præferencer, så er det, hvis man ser i forhold til det palliative felt, og her er det specielt erfaring fra cancerområdet og kolområdet, jamen der er faktisk mange, som er en sidste del af deres liv, som egentlig ikke er interesseret i at sige, at der ikke er mere liv tilbage. De er stadigvæk optaget af at bevare deres funktion. De vil stadigvæk gerne kunne spise selv. De vil stadigvæk gerne kunne tage sig af deres børnebørn helt til det sidste. Så der kan være et perspektiv for patienterne. I forhold til rehabilitering, der er der det ikke oplevede, ikke mødte behov. At vi faktisk, når vi sidder med patienterne, at de har nogle palliative behov. De har nogle symptomer, som vi ikke tager os af. De har måske nogle eksistentielle problemstillinger osv. Så er der det med sygdomsforløbet. Jeg tror nok, at vi som kardiologer, og det har jeg selv været en del af at præsentere det af, vi vil gerne give historien sådan her til patienterne. Du bliver syg, vi laver dig en invasiv indgreb, vi laver en ballonbehandling, og så er det bare ud, du er rask igen. Og det der er nogen, der nikker herop, fordi det er jo faktisk også det, der er nogen af kardiologerne, der fortæller vores patienter. Og når vi så møder dem ude i rehabiliteringen, så er det ikke sådan, de oplever det.
Det kan godt være, at hjertet er fikst og færdigt, men det er ikke sådan, de har det. Det andet er, at vores patientforløb er jo meget forskellige. Og der er det, når vi ser hjertekarpatienter over en bred kamp, så har vi jo faktisk, ligesom man har i forhold til kol og andre sygdomsområder, forskellige sygdomsforløb, når vi møder vores patient. Og det gør jo også, at vi skal have et forskelligt perspektiv. Den øverste, det kan jo være en patient, der ikke overlever et hjertestop. Er der noget at gøre der? Ja, det er der faktisk. Fordi der er der jo nogle efterladte. Hvordan håndterer vi inden for kardiologien de efterladte i den her situation? Og hvem skal gøre det? Det har vi ikke rigtig styr på. Så det er det forløb. Så har vi herover organsvigtsforløbet. Det kan være vores hjertesvigtspatienter, der har det her forløb. Vi taler jo om, at vores hjertesvigtspatienter, de skal i rehabilitering. Og det er vi faktisk ret god dokumentation for. Men Vibeke vil jo fortælle om, hvordan hjertesvigtspatienterne i høj grad, når de har fremskreden sygdom, også har et palliativt behov. Så er der det her med, hvornår skal det koordineres. Og vi har jo haft sådan et meget klassisk forståelse af palliation, som jeg også prøvede at introducere, at palliation ligger i den sidste del af livet. Det her, det er sådan Sundhedsstyrelsens lidt skematiske, eller den, når man i tale sætter det, jamen at palliation skal starte tidligt, og vi så også har rehabilitering. Men det, der nok er meget mere aktuelt, det er, at behovet for rehabilitering og palliation, specielt når vi har det kroniske forløb som hjertesvigtspatienter, at det kan være skiftende, hvornår det er ikke sådan, det ene erstatter det andet, men det skal på en eller anden måde være der samme tid. Så det handler jo noget om en palliativ tilgang. Hvordan kan vi som sundhedsprofessionelle blive bedre til at se og høre patienten og forstå, hvad det er, patienten oplever, når de er ramt af alvorlig livstruende sygdom? Når vi taler om livstruende sygdom i et behandlingsperspektiv, så er vi ofte optaget af død. Det er alvorligt, det er uhelbredeligt, terminalt. Det er det perspektiv, vi har. Når man ser det i et patientperspektiv, så er det at være livstruende syg og være ramt af en blodprop i hjertet, selvom kardiologen har været rigtig god til at behandle blodproppen, så handler det jo om, at der har været en trussel på livet. Og hvad gør det ved patienten? Hvad er den nye mening, vi skal have, når vi er ramt af alvorlig livstruende sygdom? Og hvordan skal perspektivet være fremadrettet? Og det er derfor den her tanke om at tænke palliation ind tidligt. Og måske er det nogle andre ord, vi skal bruge, men forståelsen af palliation som en lindring og en accept af, at patienten har været ramt på livet, som vi skal begynde at arbejde med, også i det rehabiliterende perspektiv. Og jeg tænker, det spiller meget sammen med tilgangen omkring den mentale trivsel, som vi skal høre om lidt senere. Så er der lidt om hvorfor, og der kan jeg se, at jeg ikke har fået taget alle de her af, så det gør jeg lidt, fordi tiden er ved at være løbet. Men man kan sige, hvordan skal vi gøre det? Og det kan jo være på alle mulige forskellige måder. Og den her rapport, der er lavet fra Videnscenter for Rehabilitering og Palliation, har kigget på internationalt, jamen hvordan har man koordineret det? Og det er selvfølgelig meget forskelligt i forhold til, hvilke patientgrupper det er. Og her er nogle eksempler. Altså man kan styrke samarbejdet mellem rehabilitering og palliation, hvor man trækker mere på det palliative team, hvis man har nogle palliative problemstillinger. Man kan også styrke den palliative orientering i det, vi gør. Og omvendt, så kan man have en større rehabiliterende perspektiv i palliationen. Og det er jo noget af det, som hospice oplever i øjeblikket. Hospice har før i tiden været et sted, hvor man havde patienterne indlagt op til døden. I dag bliver patienter faktisk udskrevet fra hospice. Og det betyder, at hospice jo i højere grad skal have et rehabiliterende perspektiv.
Så jeg er kommet dertil, hvor der skulle være plads til nogle spørgsmål og drøftelser, fordi det her, det er jo sådan min lidt simple og naive forståelse af, jamen, hvad ligger egentlig til grund for, at vi kan sammentænke rehabilitering og palliation. Jeg ved ikke, hvad I tænker. Er der nogen, der tænker, det er fuldstændig tåbeligt, vi skal slet ikke gøre det, eller nogen, der tænker, det er udfordrende? Tak for et rigtig fint oplæg. Jeg kan sagtens se, at det kan give udfordringer, men jeg kan også godt se, at det kan give muligheder. Men en af de udfordringer ligger jo mange gange ude ved borgeren. Fordi hvis man siger til tante Oda, at hun er palliativ, så tror hun, hun skal dø inden for en uge. Ikke? Så det er jo noget med, hvordan mener du, vi skal oplyse vores patienter og deres pårørende om, at palliativ det er ikke lige med død om en uge inden for kardiologien eller hjerterehabilitering? Ja. Altså, jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål. Og det er jo også lidt med, hvordan vi som sundhedsprofessionelle vælger at tilgå det. Fordi hvis vores tilgang er patientens perspektiv, og vi ligesom siger, at vi kan se, eller vi oplever, at du føler dig truet på livet, eller dit liv er blevet anderledes, vi har nogle muligheder for at hjælpe dig. Og det er jo ikke altid fysisk træning, der skal til. Nogle gange er det jo noget helt andet, der skal til. Nogle gange er det jo alene, at vi kan lytte til patienten og tør spørge patienten, hvad er vigtigt for dig? Og når patienten har fortalt os, hvad der er vigtigt for dem, at vi så kan handle på det. For patientens perspektiv er det jo ikke vigtigt, om vi fagligt har valgt at kalde det palliation eller rehabilitering. Så jeg tænker også, at det er noget med at få et sprog. Og få et sprog til at høre og forstå patienten. Og det skal vi jo arbejde på. Det har vi ikke sundhedsprofessionelt, så det handler jo også noget om vores kompetencer. Og det er jo også noget af det, som Hjerteforeningen arbejder med. Det er, hvordan vi i højere grad kan tage patientens perspektiv, helt fra forskning og til alt, hvad vi laver som behandlere. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om, i forhold til din palliative indsats, for jeg ser rigtig mange af dem i min hverdag som forløbskoordinator, som er på kommunen. Og jeg er sygeplejerske som grunduddannelse. Men de mennesker, jeg tilfældigvis en gang imellem kommer i besiddelse af i mit forløb, med dem, det er atrieflimmer og patienter, der har fået pacemaker. Og vi får ikke nogen henvisninger fra sygehuset på, men vi er så afhængige af at have et godt tværsektuelt arbejde, samarbejde omkring dem, og en opmærksomhed på, at de har altså nogle andre rehabilitering eller palliative indsatsbehov. Og jeg kunne godt ønske mig, at Hjerteforeningen ville arbejde lidt mere på, at de også fik mulighed for at blive henvist til et kommunalt forløb eller andet. Og hvor der mange, der ligger. Jeg tænkte, jeg synes næsten, at Anne skulle have lov at svare på det, men sådan set fra et rehabilitering- og palliationsperspektiv, og det arbejde, vi har lavet også, at når vi sidder på sygehus, der er ingen tvivl om, at vores atrieflimmerende patienter og pacemaker-patienter, og specielt op i den ældre gruppe, de har et udækket behov. Og jeg ved, og det er jo lidt med, hvordan får vi understøttet, hvad det er for et behov, og hvordan vi hjælper den bedst. Fordi en af de ting, vi skal passe på med rehabiliteringen, det er, at vi tit tænker, vi har et behov, vi skal sætte et stort program op. Og det har vi ikke ressourcer til, og det er også rigtig vigtigt, at vi undersøger det systematisk, så vi får rettet vores ressourcer det rette sted hen. Og der kunne jeg godt lide, at Anne flere gange i sit oplæg beskrev, hvordan danske kardiologer så fint har arbejdet sammen om at lave undersøgelser og forskning i, hvordan hjælper vi de her patienter bedst. Og mit drøm er, at vi også kan lave stor fælles forskning omkring nogle områder, hvor vi har brug for mere viden, hvor vi ved, der er nogle patienter med behov, og atrieflimmerende patienterne, pacemaker-patienterne, hvordan oplever de at leve med deres liv? Sidder de derhjemme og er bange? Har vi givet dem en pacemaker, men de tør ikke at bevæge sig, fordi der er en masse ting på spil? Det ved vi faktisk ikke så meget om. Så det er et rigtig godt bud, og den er jo i hvert fald hørt af Hjerteforeningen, tænker jeg.